I'm your porn star, baby, baby, baby porn star. I'm your porn star, baby, baby, baby porn star. I'm your porn star, baby, baby, baby porn star. I'm your porn star, baby, baby, baby porn star. Ja, mit navn er Christoffer, og nu vil jeg lave en pornofilm med Morten. Så se med. Come over here, honey. Get on your knees for daddy. Oh, yeah. You know you like it. Now turn around. Det var for sjov, for helvede. Ryge forbudet kan rende mig i røven, så vi tænder græsset på offentligt toilet. I bjørnenes verden er ryger helt lovligt. Vi tænder op, mens vi knæpper din mor. Boobiebjørn hopper op og ned og hid og vild. Helt for trylle, når han tager sin tørn. Sådan er en boobiebjørn. Sådan er en boobiebjørn. Det var da bare. Vi skal bare stå sådan her og danse, og så bare. Den står sådan her, og så står man altså. Det var sådan ikke to. Ja. Ej, det kan vi ikke, det var sjovt. Jamen, når vi skal rigtig stå sådan, og strippe, du ved, og så bare af en billede, du. Og så. Og sådan der, og så må vi gøre det her, godt. Og så. Okay, jeg filmer, du slipper, det ikke bedre. Okay. Jeg kan ikke finde det. Er du klar? Vi tager den i forfra så. Ja, jeg bliver lidt på igen. Nå, stopper man. Det er god fraklip, det her. Det er jo bare sådan nogle løjer, vi laver.